Vi skal prøve at se lidt nærmere på opgaven fra februar 2019, der handler om integraler. I den første opgave skal vi løse et ubestemt integral via en eller anden passende omskrivning sikkert. Og i den anden opgave skal vi, eller der får vi oplyst, at stamfunktionen til en funktion f af x er givet ved nogle logaritmer herovre. Og så skal vi bruge den stamfunktion til at bestemme værdien af et bestemt integral. Men lad os lige prøve at se på opgaverne sådan del for del. Vi tager fat i opgave A først. Og det integral, vi har at gøre med her, det er integralet af funktionen 2 gange x i anden gange med cosinus til 4x. Integreres med hensyn til x. Og så skal vi se, jamen hvad har vi at gøre godt med her? Umiddelbart så har vi to regler, der kan bruges til at omskrive det her. Og det første, jeg konstaterer, det er ikke et af de integraler af en eller anden type, man umiddelbart kan huske, hvordan det ser ud. Altså, det er ikke noget med x opløftet i en eller anden fast potens, eller det er heller ikke noget med integralet af sinus til x med hensyn til x, eller integralet af cosinus til x med hensyn til x. Det er ikke nogen af den her del, så vi skal omskrive det på en eller anden passende måde. Og de måder, vi har omskrivet på, det er enten substitutionsmetoden, som er passende at bruge, hvis man har funktioner, der eller integraler, der ser ud på den her måde med, at vi har f mærke af x gange med g af f af x. Og så normalt skriver man måske modsat med, hvad der er f og hvad der er g. Men her f den indre funktion og g den ydre funktion. Og så spørgsmålet, om vores funktion passer den her struktur. Og det gør den, og det gør den alligevel ikke helt. Hvis vi prøver at se på hvad det her som ydre funktion, og det der som indre funktion, eller det var forkert sagt. Hvis vi prøver at se på, hvordan de her to størrelser har det med hinanden, så kan vi se, at differentierer vi den her 2 gange x i anden med hensyn til x, så får jeg lige præcis 4x. Så der er et eller andet af det her mønster, der er med, men det er desværre den forkerte vej rundt. Fordi skulle vi have brugt substitutionsmetoden, så skulle 2x i anden have stået inden i cosinus, og 4x skulle have stået udenfor. Men det er lige det stik modsat, vi har, så substitutionsmetoden vil ikke fungere for os her. Og så har vi partiel integration tilbage. Som vi nu skal se, jamen kan vi få brugt den her. Og partiel integration, det går groft sagt ud på, at man har et integral u af x gange v mærke af x med hensyn til x, så man så kan omskrive til at sige u gange v, eller u af x gange v af x minus integralet af u mærke gange x gange v af x, hvor vi altså lige har fået flyttet den afledt fra v over på u. Og der kunne vi måske godt for det her til at fungere. Det der er værd at bide mærke i, det er den funktion, vi har fat i her. Der må u gå over og bliver til u mærke, så den må gerne blive simplere, når den bliver differentieret. Og v mærke går over til at blive til v, så den skal helst ikke blive alt for meget kompliceret, når vi integrerer den. Så vi kan jo prøve at se, hvad der passer med det her. Hvis vi nu tager det her del og smider ned i u af x, fordi når den bliver differentieret, så har vi lige set, at det bliver til 4x, og det er simplere end 2x i anden. Og hvis vi så tager den del her, og smider ned i ved mærke af x, så bliver det forhåbentlig ikke alt for meget mere kompliceret, når vi skal have integreret. Så nu har vi u af x, det var 2 gange x i anden. Vi får et u mærke af x, så bliver til 4 gange x, 2 gange, og så
det total ned foran gange x, opløftet i en mindre end den her, så det giver i første. Og vi har b mærke x, der så var alt det her med cosinus til 4x, og så skal jeg finde en funktion v, der opfylder det her. Og når cosinus bliver, hvad hedder det, hvis vi lige tager fat i sinus først. Når vi har sinus og differentierer det, så bliver det til cosinus. Så hvis jeg har sinus til 4x, så bliver det cosinus til 4x, og så skal jeg også have differentieret den her del ind i midten. Og derfor skriver jeg en fjerdedel ude foran. Hvis jeg har en fjerdedel sinus til 4x, og når jeg differentierer den, så får jeg en fjerdedel cosinus til 4x gange med den afledte af 4x, altså 4. Så en fjerdedel og 4 går ud med hinanden, så det her passer. Så det vi kan skrive nu, det er det oprindelige integral, vi havde fat i. 2 gange x i anden, cosinus til 4x med hensyn til x. Jeg skal lige have skubbet lidt op her. Og det her var u, og det her var v mærke. Vi har så det samme som 2x i anden gange med en fjerdedel sinus 4x minus, og så er det integrale. Og så skal jeg så have u mærke ind, det var så 4x gange med v, så var en fjerdedel sinus til 4x med hensyn til x. Og så kan vi se, om vi kan rydde lidt op i det her. Der har vi 2 og en fjerdedel, det ender så med at blive til en halv x i anden gange sinus til 4x minus, og et integral 4 går ud med en fjerdedel, så har vi så x gange med sinus til 4x med hensyn til x. Så nu har vi i hvert fald fået forsimplet udtrykket lidt fra noget med x i anden gang cosinus til det nu kun er x gange sinus. Og vi kan faktisk gentage det her nummer en gang til. Så jeg laver lige nogle udregninger hernede, for at få værdien af den her x gange sinus til 4x dx. Og så kan vi se, at den her del bliver u. Den her del bliver v mærke. Og så skal vi lige have bestemt de andre. Den her u mærke, det bliver så 1. Og v, det er altså en eller anden størrelse, vi differentieret skal give sinus. Så det må blive noget med minus cosinus. Cosinus, når det bliver differentieret, så giver det minus sinus. Så minus cosinus bliver så til sinus. Vi skal have den her 4x på, og vi skal også have den her fjerdedel, der gør, at vi får taget hånd om de her 4x, når den bliver differentieret. Så det tager det op. Så det vi har her, det er så x, som var u, gange med v, så var den her minus en fjerdedel cosinus til 4x minus, og så har vi et integral af u mærke, det vil sige et ettal, gange med vores v-værdi, så var den her minus en fjerdedel cosinus 4x med hensyn til x. Og det var v, vi havde her. Og så mangler vi at forsimple den her del. Det giver noget med minus x delt med 4 gange med cosinus til 4x. Det var de to led herover, jeg fik samlet sammen. Og så integralet herop, den får vi lige løst i to skridt. Første skridt er, at jeg har minus integralet, og jeg har minus en fjerdedel her. Så det bliver så plus en fjerdedel gange med, og så har vi integralet, som nu bestod af
cosinus til 4x med hensyn til x. Og så skal jeg lige huske rækkefølge, når vi integrerer ting. Fordi cosinus, da den bliver, hvad hedder det, differentieret, så bliver den til minus sinus, så når vi integrerer den, så må den blive til noget med sinus. Og vi har den her 4x på. Og så har vi en fjerdedel, som ryger ned foran. Og vi kan teste, at det her passer sammen ved at differentiere den side herover og differentiere siden herover. Nu skal jeg lige huske, at jeg får gjort det rigtigt. Sinus differentieret giver cosinus, og integralet af cosinus giver også cosinus, og alle de her konstanter går ud med hinanden. Fordi når man differentierer sinus, så får vi et firtal ned foran, der spiser en fjerdedel, og så er på plads. Så hele det her udtryk, det svarer til den her ord. Så nu kan vi få det hele samlet sammen. Så vi har en halv x i anden gange sinus til 4x minus, og så sætter jeg lige en parentes, for at vi får alle fortegnene rigtigt her. Minus x delt med 4 gange med cosinus til 4x plus, og så har vi en fjerdedel gange en fjerdedel. Det er noget med en 16. del gange sinus til 4x. Og så kan jeg se, at vi lige løber tør for plads, så er det godt, at vi lige kan skubbe tingene lidt ned. Sådan der. Og jeg får lige slettet lidt her. Sådan der, det må være godt nok. Nå, nu fik jeg også slettet alle mellemregninger. Det var ikke helt planen. Det var godt nok bøvlet at slette alt det der. Nå. Jeg mangler for at hedde parentesen her, så er jeg færdig, og så kan man måske vælge lige at rent faktisk teste, om tingene passer sammen. Så vi får en halv x i anden gange sinus til 4x plus x fjerdedel gange cosinus til 4x plus, nej, det bliver så til minus. En 16. del gange sinus til 4x. Så det her skulle meget gerne være svaret på opgaven, altså hvad integralet af den her størrelse er. Vi kan så vælge at teste ved at differentiere det her udtryk, og se, jamen, hvad er der så tilbage, når vi har differentieret det. Så vi tager den der ned, og så gør vi dx foran det hele. Og så skal vi ellers bare se, om vi kan finde ud af at differentiere. Her er første produkt, der skal differentieres. Så vi differentierer den første del. Vi tager 2 tal ned foran, så står der x tilbage. Vi x gange sinus til 4x. Og så plus, og så har vi det, der stod tilbage. Altså en halv x i anden gang, og så sinus differentieret. Sinus bliver til cosinus til 4x, og så får vi gange 4 på, fordi vi skal have den afledt af den her størrelse. Så skal vi differentiere den her del. Lidt samme opskrift som før, vi differentierer den første del, x delt med 4. Det giver en fjerdedel gange med cosinus
til 4x plus, og så har vi x fjerdedel gange med den afledte af cosinus til 4x, og cosinus bliver til minus sinus. Og det hele skal så ganges med 4, fordi vi har 4x herinde. Og så tager vi den sidste del hernede, som er minus den 16. del. Og så sinus differentieret, det bliver cosinus. Gange 4. Og så skal vi se, jamen, hvad ender alt det her ud med at blive? Er der noget, der går ud med hinanden? Er der et eller andet, der står tilbage? Så lad os prøve at se på, hvordan vi kan forkorte det. Først vi kan se på, det er noget af det her, vi kan forsimple. Fordi så bliver det lettere at håndtere. Vi har den her x gange sinus til 4x. Så har vi plus. Det er noget med en halv gange 4. Noget med 2. X i anden cosinus til 4x. Så har vi den her med en fjerdedel cosinus. Den kan vi ikke rigtig gøre så meget ved. Vi har en x fjerdedel gange 4, og så er der et minus på, så det bliver minus x sinus til 4x. Og så er den sidste her, det er så minus 16. del gange 4, det er minus en fjerdedel. Så har vi cosinus til 4x. Og så kan vi gå på jagt i det her og se, er der nogle ting, der går ud med hinanden? Og det er der. X gange sinus til 4x og minus x gange sinus til 4x, det går lige præcis ud med hinanden og giver 0. Så har vi en fjerdedel cosinus til 4x og minus en fjerdedel cosinus til 4x. Og det vil sige, at det der står tilbage, det er 2 gange x i anden gang cosinus til 4x, som forhåbentlig er en meget velkendt størrelse, som lige præcis var det udtryk, vi skulle integrere til at starte med. Så nu har vi til dels fået integreret udtrykket ved hjælp af partiel integration og fundet den her størrelse, og så har vi tjekket, at det er det rigtige svar hernede. Godt. Og så skal vi se lidt nærmere på den her opgave B, og se om vi kan få løst den del. Så er den lige med herud til siden. Så lad os se, om vi kan få løst den. Vi får noget baggrundsviden omkring, jamen, hvad er stamfunktionen til det her udtryk. Vi kan lige skrive op, at stor f af x, det er også det, vi betegner som stamfunktionen, eller forstår ved det ubestemte integral af funktionen f af x. Den har vi fået at vide. Den var ln til 3x minus 1. Minus 2 ln til 3x. Og det skal vi så bruge til at bestemme værdien af det her bestemte integral, altså integralet fra 2 til 3 af lille f af x med hensyn til x. Og det er det samme som stor f af x til 3 minus stor f af x til 2, altså hvor vi har brugt stamfunktioner og indsat grænserne. Så nu skal vi hælde ud af, hvad bliver det her egentlig til, og om vi kan skrive det på en passende måde. F af 3, lad os lige prøve at se på, hvad det bliver til. Vi sætter 3 tal ind her, det giver ln til 3 gange 3 minus 1 minus 2 gange ln til 3 gange 3. Og så skal vi så sige minus f2, så det bliver så minus ln til 3 gange 2 minus 1. Så har vi minus, og minus det giver så plus 2 ln til 3 gange 2. Og det skal vi se, om vi kan få skrevet lidt pænere. Så i første omgang så siger jeg 3 gange 3 minus 1, det er 8.
der. Minus 2 gange ln til 3 gange 3, det er 9. Så den del med. Så er minus ln til 6. Det bliver så 5. Plus 2 gange ln til 3 gange 2. Det var så et 6 tal her. Godt. Lad os se, hvordan vi kan få forsimplet den her del. Hvad har vi at gøre godt med? Godt. Det jeg vil gøre først, det er at tage de her to taller og få flyttet ind. Så jeg får ln til 8 minus ln til 9 i anden minus ln til 5 plus ln til 6 i anden. Hvor jeg bruger den her omskrivning, der hedder, at a gange ln til b, eller til en vilkårlig logaritme, er det samme som logaritmen. Jeg skal lige holde mig til den naturlige logaritme af b opløftet i a. Og så har jeg de her ting tilbage. Og der udnytter jeg, at logaritmen til a plus logaritmen til b er det samme som logaritmen til a gange med b. Og det virker også med minus, hvor det så bliver til division i stedet for. Så jeg ender med at have logaritmen til 8, den her, gange med 6 i anden, delt med, og så fordi det er minus, så bliver det delt med, så har vi 9 i anden gange med 5. Og så skal vi se, om vi kan få forsimplet den her del. Åh, det kan vi måske. Åh, hvordan gør jeg det bedst? Så vi tager en naturlig logaritme, og så kan jeg prøve at se, om vi kan splitte det her op i nogle faktorer, vi forhåbentlig kan gøre noget mere ved. 8 kan skrives som 2 gange med sig selv 3 gange. Og 6 kan skrives som 2 gange 3. 2 i anden gange 3 i anden, fordi vi havde 6 i anden. Og så skal vi så have delt det her med 9 i anden. Det er det. 9, det er 3 gange 3. Så 3 i anden opløst i anden, det giver 4 gange med 5. Og så skal vi se, om nogle ting kan gå ud med hinanden, eller hvordan vi kan forsimple det. Hvad har vi fat i der? Der har vi så ln til 2 i femte delt med 3 i anden gange 5. Og så skal jeg lige finde ud af, hvordan var det svaret egentlig skulle angives. Det vi får at vide, det er, at vi skal skrive resultatet på den her form med a gange ln til b, hvor det skal være rationelle tal. Og det vil jeg faktisk våge at påstå, at vi har opnået her, fordi vi kan skrive det som et tal gange ln til den her størrelse, som er en brøk. Og hvis vi skal skrive den helt ud, så bliver det så 1 gange ln, så 2 i femte, så 2, 4, 8, 16, 32. 32 delt med 9 gange 5, 45. Hvis vi lige skriver lidt pænere, så 1 gange naturlig logaritme til 32 delt med 45. Skulle gerne være løsningen på den her opgave. Ja. Godt. Jeg håber, I fik lidt ud af at se med på, hvordan man arbejder med de her integraler. Og til dels forløse dem, og eftervis, man har den rigtige løsning på stamfunktionen.
og så bagefter, hvordan man så bruger stamfunktionen til at finde værdien af et bestemt integral.